Hej, her kan du få en idé om, hvordan den del af Blended Learning, der ligger online, kan være bygget op. Hver uge ligger der nye interessante opgaver, som du skal aflevere inden en bestemt deadline. For eksempel handler denne online undervisning om dansk erhvervsliv. Opgave 1 er en grammatikopgave. Opgave 2 er en læseopgave. Opgave 3 er en ordforrådsopgave. Opgave 4 er en udtaleopgave. Opgave 5 er en lytteopgave. Opgave 6 er en opgave i mundtlig fremstilling. Og opgave 7 er en skriftlig opgave. Med andre ord får du mulighed for at øve dit dansk på mange forskellige måder. I nogle opgaver får du straks svar på, hvordan du har klaret opgaven. Andre opgaver vil din lærer rette og kommentere. Det gøres også online, ofte med videooptagelser, hvor vi forklarer og giver gode råd. For eksempel i dine skriftlige opgaver. Lundbæk er et dansk firma, som er succesfuld at forskning. Det hedder inden for forskning. Og så hedder det faktisk har succes inden for forskning. Og når du har optaget dig selv tale dansk. Novo Nordisk er større som Lego. Det hedder større end Lego. Dette giver dig professionel og personlig feedback, som kan hjælpe dig til at blive bedre til dansk. Vi glæder os til at se dig til Blended Learning.